Du ser mig blød til jeg ikke kan trække vejret. Hvem fuck har skrevet det her manuskript, mand? Mig. Ah, du kan bare kalde mig Tiramis. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Vi er fred ved til fest. Yeah, Christian, vi skal ud og skrue damer, G. Held og lykke, du. Nej. Nej, hvad? Nej, hvor jeg glæder mig. Yeah, Christian, sådan skal det lyde. Kom så. Ja. 100k, ruller med gutter på 100k. Ja, du ved ikke, du kunne nå så langt, hva' Christian? For hvad fuck laver du på mit værelse? Åh, for sat! Hvad satan? Jeg scorer stort, for jeg på Tinder! Hvor er jeg heldig, du min blind date. Ja, det var ikke sådan, hun så ud på Tinder. Kan du ikke viske noget fræk til mig? Jo, det kan jeg godt. Uha. Jeg skal skide. Ja, han giver ikke en fuck for dig. Du holder bare kæft, makker. Christian, kom så ned derfra. Ja, kæft. Jeg vil danse, hvis jeg havde mere plads at stå på. Ja, du må hellere passe på, at du ikke falder fra 2 meters højde. Ja, kæft. Her, lad mig hjælpe dig. Jo, tak for. Ikke rør mig. Sommersolen er nu tilbage endnu en gang. Hold nu kæft! Jesus, mine ører, de bløder, mand. Og please ikke nævne noget om sommeren til mig, fordi prøv lige at se, hvad sommerheden gjorde til mig udenfor. Du kunne være med i den der film, En Flange i Himlen. Jeg burde virkelig dræbe dig lige nu. Ja, alle sammen, det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Hvis ikke gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like og kommentere og dele videoen. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Et stort tak til min stedbror Jakob, som har hjulpet mig med at filme i dag. I kan tjekke hans kanal ud, der hedder Gamers Café. Jeg smider et link lige her, og så er der også et link ned i beskrivelsen. Vi må have det godt alle sammen. Hej hej! Hvordan var din første gang i en forlystelsespark? Det var et spøgelseshus. Den kan man komme ud. Der har vi en tøj på. Hva? Ingen tøj på. Er det derfor, folk lige skriger derinde? Ja, det er derfor, de skriger. Vi er halvvejs nu. Halvvejs!